PwC har altid været god til, at man føler næsten, at de er en af vores ansatte og kæmper vores kampe. Det Scanbys laver, det er overfladebehandling af rustfri stål, både hos os eller hos kunder. I vores øjne er PwC ikke kun for de store virksomheder. Vi føler os rigtig godt trygt ved dem, og vi inddrager dem selvfølgelig ved alle større spørgsmål. De har gjort en særlig forskel på de tidspunkter, hvor vi har noget generationsskifte i virksomheden, eller hvor vi forhandler renter for eksempel med bankerne. Forkerte beslutninger på det område, de kan jo have stor betydning. Derfor er det vigtigt, at man har en rådgiver, man stoler på. For cirka 3 år siden holdt vi et strategimøde sammen med PwC og vores bestyrelse, og det endte så med, at vi kunne købe vores nabogrund, hvor vi ellers var nødt til at flytte for at kunne vækste videre. Det var i hvert fald en kæmpe økonomisk besparelse for os på omkring nok 8 millioner kroner. For så et mindre virksomhed, som vi er det jo mange penge.